Her vil vi fortælle lidt om de forskellige lag i klinten. Kogolitter. Kogolitter er kalkskjolde, der er små skeletter, som kommer fra kalkalger. Skeletterne på bunden danner skrivekridt. Flintlag. Flint er en af de vigtigste råstoffer i Danmark. Flint er ofte sort, men kan også være gråt. Der er meget flint i Danmark på grund af de mange kridt og kalklag på klinterne. Ved slag danner flint muslingeformede brud, og flint ligger i bryoselaget. Fiskeler. Det er få centimeter tykt mørkt lerlag, indeholder meget få fiskerester, hvilket er modsat navnet, og laget markerer grænsen mellem kridt og tertiær, som er ca. 65 millioner år gammelt, hvor halvdelen af alle planter og dyr er uddøde. Der er forskellige teorier om dannelsen. Det indeholder meget iridium, som ellers kun forekommer i meteorer og vulkanudbrud. Bryozoer. Bryozoer kaldes også for mosdyr. De har indre skelet af kalk. Bryozoer gør også kridtet mere gråt og danner derved gråkridt. Kalkstenen bryozokalk har navnet efter indholdet af de små kolonidyr. Bryozoer eller mosdyr, der normalt udgør 20-40% af kalken. Ceritiumkalk. Ceritiumkalken er den ældste kalksten fra Danien. Sneglen Ceritium balticum har givet navnet til denne kalksten, som du også kan finde aftryk af i kalken. Moræneler. Det er den mest almindelige jordart i Danmark, og det er en blandingsler af grus, sand, ler og sten, der er kommet af istidernes gletsjere. Vi har været på Stevns Klint, hvor vi skulle undersøge, hvordan den biologiske evolution hænger sammen med den geologiske udvikling. Hvordan er profilet af klinten tegnet? Til opmålingen er der brugt en tommestok, som vi holdt lodret op i luften, ca. 20 meter fra klinten. På den måde kunne vi se, hvor stort et mellemrum der er mellem lagene, og hvor store lagene er. Målingen er beregnet i 1-1 forhold. For eksempel på tommestokken viste den, at klinten er 20,5 cm høj, og så har vi skrevet det samme på papiret. Ingen af målingerne er eller kan være præcis, da det har noget at gøre med balance og afstand. Geologiske lag. Her der er et billede af klinten, som kan ses her. Det første lag, det er et jordlag, som man kan se her øverst. Og så kommer der et lag med knust kalk. Herefter kan I se, at der er sådan en lang række, hvor det er en blanding af flint og kalk. Så hernede i bunden, der kan man se et lag, eller man kan måske sådan ane det lidt. Der er et lag af fiskeler, og så kommer der igen et lag af kalk. Der er mange lag. Og de lag, de danner på den samme måde. Fiskeler. Hvorfor er fiskeleret interessant? Fiskeleret er specielt på grund af den mængde iridium, der er i leret, som man mener kommer fra en meteor, og som man forbinder med masseudryddelsen for 65 millioner år siden, hvor halvdelen af planter og dyr uddøde. Evolution. Hvad er evolution? Evolutionen er, hvordan vi har udviklet os gennem tiden og er blevet til det, vi er i dag. Fordi det er blevet forandret og påvirket gennem tiden. Darwin brugte udtrykket survival of the fittest, altså den bedst tilpassede overlever. Man kan bruge eksemplet med giraffen. Engang havde de mindre halse, end de har i dag. Dem med de korte halse kunne ikke nå op til toppen af træet og spise og døde af sult. Dem, der måske lige akkurat kunne nå, overlevede og parrede sig, og på den måde uddøde giraffer med korte halse
og dem med længere halse blev der flere af. De har altså udviklet sig gennem længere tid. Fossiler. Fossiler er enten forstenede gamle levende organismer, f.eks. døde dyr eller planter. Det kan også være aftryk fra selve organismerne. Her er de fossiler, vi fandt fra Stevns Klint. Blandt andet var der en sølvliljestilk, og det er et meget almindeligt fossil. Disse fossiler levede for omkring 100 til 115 millioner år siden, og sølvliljen den tilhører gruppen pighoderne sammen med søpindsvin og søstjerne. Og her der er en pig fra et søpindsvin, og det her det er den kølleformede pigge, eller en pig, og det er fra et bestemt søpindsvin, som man kan bruge til at inddele tiden i kalklade. Arten Tyloxidaris opstod for 150 millioner år siden. Desuden fandt vi en musling, og det er et meget almindeligt fund i kalken. Slægtskab. Det kan have været en art, som for eksempel en fugleart, hvor fuglene efterfølgende er blevet isoleret fra hinanden forskellige steder. Og når man sammenligner fuglen, kan man se, at der er forskelle og ligheder mellem dem, og der er et slægtskab. Og arten kan altså ændre sig og tilpasse sig klimaet og miljøet, hvor den bor. Og det samme det gælder for nulevende dyr og uddøde dyr og planter og fossiler. Konklusion. Den biologiske evolution hænger sammen med den geologiske udvikling på Stevns Klint, fordi at man kan finde fossiler og andre tegn på fortiden i de forskellige lag, som blandt andet i fiskelageret, hvor man kan se de spor af det, der ligner en meteor, der har udryddet størstedelen af jorden for 65 millioner år siden.